er en god idé at veje hunden regelmæssigt. For når vi ser vores dyr hver dag, ser vi ikke de små vægtforøgelser, der ofte sker. Ja, det var godt. Man skal lige have hunden til at sidde roligt, så vægten kan nulstille sig. Her der er vi oppe på en vægt på cirka 29 kg med halsbånd. Det er lidt til den gode side. Når man vurderer hundens tykkelse, så er det en god idé at se den oppefra, om der er ordentligt taljemål. Man kan også tage 3 præcise mål på hunden og udregne et indeks. Men ellers er det en god idé med de langpelsede hunde og simpelthen mærke på dem også, da det kan være svært at vurdere på dem ellers.